Captain, very good, very good. You're very good. Slowly. At a time. Vi har lært The Mallorca Man. Nej, min sten ryster, min sten falder. Oh man, damn son. Champion. Lad mig lige se, hvor er den. Amazing, det var det, der man. That's the champion. Ja. Jeg dækker for den med strømmen. Fuck. Velkommen til den her YouTube-video. Pepsi sponsorer mig. YouTube-video. Det var faktisk mig, der fandt den. Elias. Det var mig, der fandt den. Du har ikke cementeret det ordentligt. Han har skudt i hovedet, ham var. Du gør også bare lade være. Fuck. Hvordan går det stive over, altså? Tør. Oh my god. Det er mig, der har lavet tvælge. Du har